Tobias, sæsonens sidste opgave venter på udebane på Brøndby Stadion. De har en hel del at spille for i forhold til europæiske pladser. Vi har ikke så meget at spille for, men hvor vigtigt er det for dig at få lukket sæsonen med en sejr? Det er vigtigt, at vi slutter rigtig godt af, og forhåbentlig på et fyldt Brøndby Stadion, så giver det hele sig selv, at man giver sig 110%. Vores hovedsponsor Jysk Hav sørger for billige billetter og bustur til Brøndby søndag aften, og mange over 1000 SIF-fans har indtil videre købt billet til turen derovre. Hvor fedt bliver det at fejre sådan nogle bronzemedaljer med mange SIF-fans i udebaneafsnittet? Det er faktisk svært med at svare på, for jeg har aldrig fået en bronzemedalje, men jeg håber, det bliver vanvittigt fedt, og det er dejligt, at der er så mange til at turen, og dejligt, at de kan få billige billetter, så vi glæder os utrolig meget, og det handler om for os, at vi skal slutte godt af med en god præstation og et godt resultat. Ja, nu siger du, at du aldrig har fået bronzemedalje før. Lidt ord lige her til slut på sæsonen og bronzemedaljer. Hvordan har det været her til sidst, hvor det hele går op i en høj enhed? Jamen, det er jo fantastisk. Det er kæmpestort for en klub som Silkeborg. Det skal vi huske at nyde. Nu skal vi ud og gøre det færdigt, og så må vi nyde det efter.